Godt. Vi prøver at se, om vi kan få udledningen til at fungere rigtigt den her gang. Så vi vil gerne udlede hastigheden for en stjerne, eller en galakse i forhold til os, hvis vi finder en spektrallinje, der er blevet rødforskudt, hvor C er lysets hastighed, lambda ops, det er den bølgelængde, vi ser, altså den rødforskudte bølge. Lambda uds, det er den bølgelængde, som lyset burde have i virkeligheden, og den deler vi så også med. Så jeg har min bølgekilde, som bevæger sig væk fra mig med hastigheden v, og den udsender bølger, den udsender lysbølger med bølgelængden lambda uds. Den bølge, jeg vil se, fra den udsender en bølgetop til den næste bølgetop kommer, der går en periode store T. Så i det tidsrum, hvor der går fra, at vi har udsendt bølgetop til en ny bølgetop, der har stjernen eller bølgeudsenderen har bevæget sig afstanden, som er lige med stjernens hastighed, ganget med perioden for bølgen. Og det vil sige, det er det stykke, som bølgelængden er blevet længere. Det vil sige, at den bølgelængde, jeg observerer, det vil være den udsendte, altså den rigtige bølgelængde, plus det stykke, som stjernen når at flytte sig. Det vil sige stjernens hastighed, ganget med perioden for det lys, som den udsender. Og der skal vi huske på, at for alle bølger, der gælder bølgeformlen, nemlig at bølgers hastighed er lige med bølgers længde delt med bølgers periode. For lys, der er hastigheden lige lysets hastighed, så perioden for den udsendte bølgelængde må altså være lambda uds delt med lysets hastighed. Så det udtryk sætter jeg ind i den observerede bølgelængde. Det var den udsendte bølgelængde plus hastigheden gange perioden, som var lambda uds, delt med lysets hastighed. Nu har jeg faktisk alt, hvad jeg skal bruge til at isolere videre. Så jeg vil gerne isolere hastigheden. Jeg trækker lambda uds fra på begge sider. Så står der lambda ops minus lambda uds er lig med hastighed gange lambda uds delt med lysets hastighed. Jeg tager og ganger lysets hastighed på begge sider, så står der C gange lambda ops minus lambda uds. Det må være lige med lyskildens hastighed gange den udsendtes bølges bølgelængde. Og det må betyde, at jeg kan tage lambda uds og dele på begge sider. Så bliver min bølgeudsender, altså min stjerne eller min galakses hastighed, må være lysets hastighed ganget med lambda ops minus lambda uds. Altså hvor meget bølgelængden er blevet længere, delt med lambda uds. Det her stykke, det er jo det, man normalt kalder for rødforskydningstallet. Så rødforskydningstallet er positivt, hvis den observerede bølgelængde er større end den udsendte bølgelængde. Det betyder jo så også, at hvis rødforskydningstallet er positivt, så er hastigheden positiv, og så bevæger galaksen eller stjernen altså væk fra os. Så det her, det er den formel, som jeg skulle udlede.